Børsen er en af Københavns ældste bygninger, og sammen med Rosenborg Slot og Rundetårn en af de bygninger, vi husker Christian 4 for. Børsen er bygget i nederlandsk renæssancestil, men præget af kongens smag, blandt andet gavlkvistene og tårnet. Christian 4 havde i 1618 bedt ingeniør Johannes Sem anlægge en ny bydel, Christianshavn. Over til Christianshavn blev der bygget en dæmning, den første Amagerbro, som nu hedder Knippelsbro. Christian 4 havde indset handelens betydning og besluttet sig til, at København skulle gøres til fremtidens storstad og handelscentrum. Man kunne ikke have en storstad uden en børs, så i 1618 bad kongen Lorenz van Steenwiegel påbegynde bygningen af børsen på det sted, hvor dæmningen til Christianshavn var landfast med Slottholmen. Netop som projektningen af børsen var påbegyndt, døde Lorenz van Steenwiegel, så det blev hans bror Hans Steenwiegel, der overtog sagen, og den 10. september 1619 blev Hans van Steenwiegel udnævnt til bygmester med ansvar for at have alle kongens bygninger under tilsyn. Lorenz og Hans van Steenwiegel var sønner af den belgiske fødte bygmester og stenhugger Hans van Steenwiegel, som efter sin ankomst til Danmark i 1578 havde bistået Christian 4 med nye spirer på både Helligåndskirken, Nikolaj Kirke og formentlig også Blåtårnet på Københavns Slot. Byggeriet af børsen var ikke helt ukompliceret, da den skulle bygges på den nyopførte dæmning til Christianshavn. Dæmningen havde endnu ikke fået tid til at sætte sig, så det blev bygget boldværket på begge sider og rammet pælen ned i dæmningen. I 1620 påbegyndte man opførelsen af selve bygningen. Kampstensfundamentet, murene og tagværket blev udført i årene 1621-23, og bygningen var først under tag 1624. På dette tidspunkt lignede børsen dog langt fra den børs, vi kender i dag. Gavlene og kviste på tagets nordside blev først sat op i 1623 og 1624. I august 1625 var spiret på plads. Den østlige gavl blev færdigbygget i 1640. Siden da har bygningen skiftet udseende adskillige gange, for endelig i 1883 at opnå sin nuværende skikkelse. Det var med opførelsen af kviste på tagets sydside i perioden 1879 til 1883, hvor også tagbeklædningen blev ændret fra bly, blæk og tegl til kobber. Børsen blev taget i brug sidst i 1620'erne, hvor man udlejede boder. I stueetagen var der 40 boder med indgangen fra gaden. Hele børsbygningens første sal bestod set kun af et stort rum, hvor der i midten af rummet og ved vinduerne også blev udlejet boder. For at stadfæste, at København nu havde en børs og var på vej til at blive et handelscentrum, lod kong Christian 4 opsætte en inskription på latin over indgangsportalerne på begge gavle. Oversat til dansk lyder denne: Christian den 4, den almægtige konge af Danmark og Norge, de venners og broders fædrelandets udmærkede fader, den lykkelige forvalter af statens ejendom, har følgende store kongers berømmelige eksempel og i alvorlige iver for at forøge sine lande med rige handelssteder. Grundlagde den danske børs, som her ser ikke til Marcus og Lavanders hemmelige kunstner, men først og fremmest til Guds ære, dernæst til et indbringende brug for griber og Christian 4 førte som bekendt flere krige, og han var ikke altid lige heldig. Det førte til, at han konstant var i pengenød, og derfor belånte mange af sine bygninger. Dette var også tilfældet med kongens ejendom, børsen. I årene 1639-42 lejede kongen selv børsen ud til de handlende. Men kongen formåede ikke administrationen af de mange lejemål, og valgte derfor at udleje hele børsen til storkøbmanden Jacob Madsen, som han stod i gæld til. I kongens sidste år havde han pansat alt, hvad han ejede. Det galt også børsen. Kongen pansatte bygningen til Jacob Madsen, og i 1647 var han tvunget til at sælge bygningen til ham for en sum på 50.000 rigsdaler. Efter Jacob Madsens død købte den nye konge Frederik 3. børsen tilbage af enkefrue Jacob Madsen, da hun ikke havde råd til at beholde og vedligeholde bygningen. Sådan lyder det officielt, men virkeligheden var dog den, at kongehuset ville have bygningen tilbage, og det fik man. Senere måtte også Christian 5. pantsætte børsen, denne gang til Søkvæsthuset, som uden begejstring havde den i pant fra 1685 til 1775. I 1857 manglede Frederik 6. penge og solgte bygningen til Grocers Society for 70.000 rigsdaler. Citatet fra skødet lød således: at Society skal være forpligtet til bestandigt at vedligeholde børsbygningen nuværende
arkitektoniske ydre, hvormed staten gennem Indrigsministeriet er berettiget til at føre det fornødne tilsyn, så at ingen forandring ved børsbygningens ydre må foretages, uden at dertil er erhvervslægget samtykke fra statens side, samt at planerne såvel for de hovedforandringer, der første gang agtes foretagne, som for fremtidens hovedforandringer børsbygningen ydre. Dermed var Børsen den første bygning i Danmark, som blev fredet. Christian 4. havde oprindeligt lagt blytag på Børsen, men under den svenske belejring af København i 1658-59 blev en del af blyet fjernet og brugt til støbning af kanonkugler. Hullerne i taget blev kun delvis dækket af en blanding af blik og tegl. Først i slutningen af det 19. århundrede udskiftede man taget til det kobbertag, som Børsen har i dag. Dragespiret, som forestiller 4 dragehaler, der snor sig om hinanden, er fra 1625 og har siden da været Børsens varetegn. I 1775 var spiret så medtaget, at man var bange for, at det skulle styrte sammen. Det måtte derfor rives ned, og et nyt spir blev opført nogenlunde som det gamle. Ved denne lejlighed blev der fremsat forslag om, at spiret skulle erstatte med en kuppel, men det blev ved forslaget. Selve spiret skulle efter sigende vogte huset mod fjendeslag og ildsvåde. Den dag i dag kan det siges at være sandt. Flere gange har Børsen formået at overleve brande fra nærliggende bygninger. Flere gange er Christiansborg brændt. En gang brændte nabobygningen, Privatbanken, og senest brændte Proviantgården i Slotsholmsgade i begyndelsen af 1990'erne. Alle gange har dragehalerne våget over Børsen. I 1787 opførte man mod Christiansborg Slotsplads en bygning, som blev forbundet med Børsen. Her havde Danmarks første bank, Courantbanken, til huse. Bygningen blev revet ned i 1879 for at give plads til Slotsholmsgade, hvilket ikke er normalt for privatejede bygninger. Splitfadet er forbeholdt kongehuset samt statens myndigheder og institutioner. Som tidligere kongelig ejendom har Børsen altid flaget med splitfag, og Handelskammeret fik derfor i 1995 tilladelse til at fortsætte her. Som nævnt købte Grosser Society Børsen af Frederik den 6. i 1857, og bygningen har ikke været handlet siden da. Bygningen ejes således i dag af Dansk Erhverv, der blev dannet ved en fusion mellem det tidligere Handelskammer og Dansk Handel og Service i 2007. I 1999-2000 har Handelskammeret for anledning en anstøbning og affotografering af bygningens sandstensfigurer, som er meget medtaget af både alder og forurening. Figurerne skal gennemgå en grundig renovering i løbet af de kommende år.